skrive til Joachim. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når det er for tid til det. Helst med det samme, når I får tid til det. Og syv tilbage, der kører på Segway. Ondt bamseblod på DR3. Kronprinsparret har netop afsluttet en officiel rejse til det kontroversielle land Saudi-Arabien. Jeg synes jo, det er bedre at åbne munden og sige, der hvor vi ikke ser ens på tingene og være med til at fremme danske værdier, i stedet for at blive væk. It's not a problem for me. Kronprinsparret i Saudi-Arabien i morgen kl. 20. I min egen tid, der vil jeg gerne holde den stil, som jeg synes passer godt til disse interiører. Ja. Med tiden, så vil en ny generation gøre det på sin måde. Ja. Ikke andet så statistisk kan man jo se, at det må være nærmere, end det var. Men det er egentlig ikke noget, jeg sådan set går til undervæld til daglig. Dronningen slottet. Men altså, enten dør man af skræk eller også, så går det nok, ikke? Og man kan jo ikke dø af skræk daglig. Det er søndag kl. 20 på DR1. Ja, det skal vi se. Lige nu her på DR Nyt i TV-avisen med Kim Bilsø Lassen. Danmark skal igen Nej, i krig. Regeringen og folketingen mod islamisk stat skal forstærkes. Nu skal Danmark også bombe i Syrien. Betyder at stop at så med den krig. Kapaciteten ind. Hvorfor skal Danmark altid blande sig ind i sådan noget? Til at få nedkæmpet ISIL. I oktober blev de danske F-16 fly trukket hjem fra bombemissioner i Irak. Nu skal de afsted igen. Danmark vil sende i alt 7 F-16 kampfly, specialstyrker og transportfly afsted. Og nu vil operationen ikke bare foregå i Irak, men også